Og hjertelig velkommen til den her video. I dag der vil jeg fortælle, hvad det er, jeg gør, når jeg ikke er i skole, og jeg kommer hjem fra skole, og jeg er weekend. Så vil jeg bare gerne fortælle, hvad det er, jeg laver normalt. Så ja. Yeah. Altså det første, det jeg gør, når jeg kommer hjem, sætter jeg lige min skoletag, så tager jeg min madpakke og min drikkedunk op. Men ellers så læser jeg to rigtig dejlige bøger, fordi at jeg kan bare godt lide at læse. Og så den anden ting, det er, at jeg ser film, og det er en rigtig god film. Den hedder Anja og Victor, og den er rigtig, rigtig god.